Tak for ordet. Allerførst så vil jeg gerne anerkende den demokratiske ret til at tale grønlandsk i Folketinget. Retten til at stille op som et rent grønlandstalende medlem i Folketinget skal være sikret. Det skal ikke være en opgave for medlemmet selv, hvis det er, at man ikke kan tale dansk. Vi ved, at der er en evaluering på vej fra Folketingets præsidie, hvor alle input må overvejes, særligt også fra os fire nordatlantiske medlemmer i Folketinget. Det er åbenlyst for alle, at der er brug for en til at samle parterne, sådan så vi kan arbejde hen imod og sikre simultantolkning her i Folketinget i de meget centrale grønlandske debatter. Og den opgave vil vi gerne være med til at påtage os fra IA's side. Forandring kan være svært, men det eneste konstante, det er forandring. Forandring kan skabe usikkerhed, men det kan også skabe håb. Og jeg tror grundlæggende på, at vi mennesker, vi har brug for håb som en drivkraft. Vi lever i et demokrati, og vi kan indimellem føle, at verdens problemer, det er samfundets skyld, men vi glemmer, at det er os, der er samfundet. Vi politikere, vi er en spejling af det samfund, som vi lever i, og nogle gange er der en afgrundsdyb forskel mellem den politiske mission og måden at agere politisk på. Nogle graver grøfter, mens vi andre gerne vil være med til at samle folk, samle kræfterne, for opgaver er der nok af. Og inden længe, så skal vi til valg i rigsfællesskabet, ikke her i Folketinget, men til valg i Inatsisartut. Valg kan være med til at rense luften, kaste nogle nye politiske dagsordner af sig og være med til at skabe håb om en bedre fremtid. Hastigheden og karakteren af Grønlands selvstændighed er altid et tema i Grønlands valgkamp. Jeg mener, at debatten den bliver hul og useriøs, hvis man kun ser selvstændighed som et juridisk spørgsmål. Det er i høj grad også et spørgsmål om økonomi og selvbærende økonomi i det grønlandske samfund. Borgernes velfærd og selvstændighed bør ikke være hinandens modsætninger. Et presset sundhedsvæsen i Grønland, skoler og daginstitutioner i knæ, og et socialsystem, hvor trådene er ved at trævle op, det er den virkelighed, som stadigvæk møder en del borgere hjemme i Grønland. Og målet for mange af os er selvstændighed, men en selvstændighed, som skaber et bedre liv for os og for vores børn. Grønlands økonomi er sårbar. Hele 98% af vores eksport er bundet op på vores fiskeri, og mere end halvdelen af indtægterne kommer stadigvæk fra Danmark. Så man kan sige, at den, der er i stand til at bringe håb, det må være den, der kan fortælle os, hvordan vi får styrket vores økonomi i det grønlandske samfund. Så sikrer vi, at selvstændighed det ikke blot bliver et stykke papir, men det bliver noget, som reelt skaber en fremdrift, også en økonomisk fremdrift i det grønlandske samfund. For håb alene er ikke nok. Håb er nødt til at komme med en plan. Grønland rykker tættere på verden, og EU kører i disse måneder charmeoffensiv, og de skal være meget velkomne. Men hvis EU vil Grønland, så kunne man måske også starte med at fjerne de grænsehindringer, som EU-lovgivningen har skabt i det grønlandske samfund. Et usikkert tredje land, hindringer af postforsendelser mellem bedsteforældre og børnebørn, kørekort i EU er stadigvæk en hindring, og listen over grænsehindringer i forhold til EU bliver længere og længere dag for dag. Grønland skal have en åben og en fri økonomi. Det er noget af det, som Inuit Ataqatigiit kæmper for. Vores prioritet er at uddanne vores egne først og fremmest, men vi må også erkende, at vi altid vil have behov for udenlandsk arbejdskraft. Både fra Danmark, men også fra mange andre lande. Og hele 8% af vores arbejdskraft kommer faktisk udefra. Grønland er nødt til at være et inkluderende og et mangfoldigt land. Det er en vigtig værdi for Inuit Ataqatigiit, og samtidig er det også vigtigt, at vi fastholder vores egne. Og det vi kan se, det er, at år for år, der slår vi rekord i forhold til fraflytning fra Grønland. Vi har en lovgivning, som skaber økonomisk incitament til, at ældre skal flytte fra Grønland, når det er, at de flytter på pension. Og helt konkret er det sådan, at når man nærmer sig pensionsalderen, så får man et brev, hvor der står, fortæl venligst, om du vil flytte til Danmark, fordi så får du en anden sats, som er meget højere, end hvis du har din tjenestemandspension i Grønland.
Og det mener vi ikke er formålstjenligt i forhold til det grønlandske samfund. Det er til skade for både familier, for samfundsøkonomien, og det er vigtigt, at landene i fællesskab arbejder hen imod at ændre tjenestemandspensionen i Grønland, så det bliver langt bedre for flere at blive ældre i Grønland. Børn og unge er hjertet i et hvert samfund, og alle ved også, at det er undertegnedes mærkesag at have fokus på børn og unge. I Grønland der er det altafgørende for fremtiden, og derfor vil vi også følge op på de mange gode anbefalinger, som vi fik, da vi fik de studerende med på Marienborg sammen med statsministeren. Vi er kommet frem til helt konkrete 15 handlingspunkter, som IA sammen med Avalek vil arbejde videre med i forhold til det seminar, der var på Marienborg. Så tusind tak til statsministeren for at lægge hus til det. Vores kultur, det er vores ryggrad i Grønland. Vores fællesnævner og vores store stolthed. Og derfor vil IA også afsætte flere midler til at producere endnu flere dokumentarer og måske endda også film om Grønland og Færøerne. Vi tror, det er vigtigt, at man på den måde ligesom får skabt et nyt billede, et mere nuanceret billede af det grønlandske samfund til et større publikum. Vi vil gerne støtte Grønland i Tivoli, som samler alle grønlændere i Danmark og besøgende udefra. Kultur er samlende, og kultur er udviklende i vores øjne. Og sammen med regeringen så har vi også fået afsat 140 millioner kroner til en ny sundhedspulje. Det vil vi gerne takke rigtig meget for. Det var noget, som jeg gik til valg på, og noget, som 4 ud af 5 partier synes var rigtig, rigtig vigtigt. Det er vigtigt, at vi sikrer, at vi gør det der, hvor behovet er aller størst. Og jeg vil gerne minde om, at dødeligheden blandt kræftpatienter er dobbelt så stor i Grønland, som den er i Norden. Så det er virkelig et område, hvor der er brug for, at vi samarbejder. Så det sætter vi rigtig, rigtig stor pris på. Samarbejdet med Danmark på sundhedsområdet skaber håb om en bedre hjælp, både til kræftpatienter, forhåbentlig også til hjertepatienter, som er de allerstørste patientgrupper, vi har i det grønlandske samfund. Så tak for det. Et andet fokusområde, vi har, det er retssikkerheden, for der er brug for et massivt løft. Og det viser en ny rapport fra Advokatrådet, hvor de peger på, at der er behov for 34 millioner kroner årligt i forhold til at sikre retssikkerheden i det grønlandske samfund og få det op på niveau med det danske, som der jo står i regeringsgrundlaget. Nu er det op til regeringen sammen med os at være med til at sikre, at det, der står på et stykke papir, er rent faktisk også noget, som vi efterlever. Mit fokus, det vil være rigtig meget på ofrene, som rigtig ofte bliver glemt i de forhandlinger, der er, hvor man rigtig meget har fokus på de indsattes rettigheder. Der er det vigtigt, at vi også ligesom husker den anden side af sagen. Og til allersidst og helt centralt, så er de kommende forsvarsforligsforhandlinger lige for døren. Og der er fokus på Grønland, på Arktis og rigsfællesskabet. Vi mener, det er vigtigt, at man finder den fælles interesse mellem forsvaret og det grønlandske samfund, det vi kalder dual use. Og Arktis Basisuddannelse er et glimrende eksempel på netop det. Det har været en prioritering fra Grønlands side, at vi fokuserer på at skabe uddannelsesmuligheder i Grønland, samtidig med, at vi forhåbentlig får en fødekæde af grønlandske unge, som kan være med til at løse de opgaver, der er inden for forsvaret. En prioritering fra vores side vil være at sikre et nyt søkabel i forhold til at styrke den kritiske infrastruktur, som der er i Grønland, som er rigtig sårbar, fordi man nærmest med et hug, kan man sige, kan kappe det ene søkabel over, som vi har i dag. Der er mange opgaver, der venter os, og jeg glæder mig rigtig meget til at tage fat, at tage ansvar i forhold til at vise vejen hen imod løsningerne. Jeg er stolt af, at det lykkedes os at sikre penge til bedre sundhed, mere viden om Grønland i Danmark, via film, folkeskoler, skoletjeneste og via dialog. Det skaber retning, og det skaber håb. Og grundlæggende tror jeg på, at forandring er noget, vi skaber bedst i fællesskab, gennem respekt, dialog og tillid. Og ja, der er mange bump på vejen, der er huller i osten, der er interessekonflikter, kald det hvad I vil. Men hvis man tror på fremtiden, så tror man også på, at forandring er noget, vi skaber sammen. Røgerne og Røgsvok, mange tak.